Anastasia Mogniuk altså placeret i medaljerne. Faktisk på en førsteplads inden den her disciplin. Mogniuk, som hun skal i hvert fald op på de 6.30, som hun har som årsbedste. Kan hun ramme 6.40, så vil det være absolut mere end godkendt. Ja, det er fint det her. Ja, det er fint det her. Fint. Godt udlæg af Mogniuk. Og hun har altså 72 point ned til Tyson Eaton på tredjepladsen. Og hvidt flag til hende. Lad os se hvad. Ja, så rigeligt endda. Se hvad længden kan bibringe til Mogniuk. (6,37 meter). Års bedste, og lige præcis hvad jeg sagde, hun skulle ønske sig sådan i nærheden af de 6.40. Og hun ligner altså en, der har sat